Hej, jeg er tilbage. Jeg laver en video i stedet for. Hvorfor ikke? Altså egentlig, så var det, at jeg vrikker om på min fod. Det var ikke bare en forstudning. Jeg tænkte inde i mit hoved, at det var... Jeg havde bare brækket den. Jeg lå sådan her op til min mor, så sagde jeg, mor, jeg har brækket min fod. Og så bare sådan, hun sagde, ja, det har du, skat. Og så selvfølgelig, så tager jeg ikke bilen, i stedet for at vi ringer til ambulancen. Så jeg tager bilen, og det var lidt sygt, at jeg kunne det. Vi tænkte lige over, at jeg kunne ikke engang stå på den. Jeg kunne intet gå på den. Så min mormor havde selvfølgelig også noget med knæet, så hun har sin krykke med. Jeg lånte den, og så kører vi hen til hospitalet. Vi var hen på hospitalet, ventede i flere timer. Jeg havde så ondt i foden. Jeg kom hen på, altså det var Nykøbings Hospital, så... Eller Nykøbings, whatever. Jeg kom derhen, jeg sad på en stol til at starte med, men er der nogen, der gik væk fra sofaen, kom jeg derhen og ligge, og jeg lå bare så godt. Indtil jeg blev kaldt ind, og så tænkte jeg, gud, nu skal jeg op og gå igen. Jeg kom ind, jeg var på en seng, så spurgte de om mig, om alle, der spurgte om det der gjorde ondt, og så trykker vi det sted, hvor det gjorde her ondt. Ja, jeg blev så rykket til en anden afdeling, så jeg blev så der, indtil der kom nogen og fortalte mig, at jeg skulle hen til en anden afdeling igen, til en børneambulatorium, tror jeg. Og så skulle jeg hen til en seng og sådan noget. Og så var det, at så fik jeg en kørestol, og så var det, at jeg fik gips på, og jeg fik tøj på. Ja, jeg blev indlagt. Det var sådan irriterende. Jeg sov. Okay, det kommer I til lige om lidt. Ja, jeg fastede. Ja, så skete der så ikke noget. Så må jeg endelig spise igen. Til, jeg tror det var klokken 4 eller 5. Jeg kan ikke huske, hvornår det var. Så fastede jeg i løbet af natten. Om morgenen, fastede. Ja, så fik vi så at vide, at nu må jeg godt spise igen. Ja, så lige nogle minutter, timer derefter. Fastede. Ja, så skulle jeg... Ja, og ja, der kom det. Ja, jeg sov hæsligt. Jeg var vågen hver nat. Jeg må hele tiden trykke på sådan en rød en, sådan hele tiden min mor var her, og jeg havde det hæsligt. Ja, jeg fastede i den lang tid. Ja, så skulle jeg opereres. Jeg skulle have drop. De kunne ikke finde min blodår. Det gjorde her ondt. Men jeg klarede det fint. Ja, jeg blev opereret, og ja, det var faktisk okay. Jeg sov heldigvis, og jeg havde det godt. Jeg vågnede op med, at jeg havde en slange i munden, jeg blev kvalt af, og jeg kunne ikke trække ud igennem min næse, for jeg havde den der ting i næsen. Jeg kom hen til en overvågning. Ja, jeg stod lige så stille op der, og så fik jeg en is. Min far var der, min mor var her. Oliver, som min lillebror, de var her. Han var der også. Jeg blev så kørt hen til min afdeling igen. Så sad jeg der og spiste lidt, og jeg havde så drop i min arm. Og jeg sad bare der og tænkte, jeg kan ikke mærke min fod. Jeg kan ikke bevæge min tæer. Hvad gør jeg? Så ja. Ja, der gik så lige... Jeg havde gips på, så gik jeg hen til en støvle. Alt sådan noget, det er ligegyldigt. Ja, og jeg var også syg. Så jeg blev hurtigt syg, og så kom jeg så derover. De havde glemt at tage en sten ud. Altså sådan en tråd ud. Ja, jeg havde stafylokokke. Jeg blev syg af det. Så skulle jeg op til genoptræning. Skulle lære at gå og sådan noget igen. Ja. Derfra, så skulle de hele tiden fjerne noget. Hele tiden. Jeg havde stafylokokke-infektion. Jeg havde det hele. Stafylokokke, det var faktisk det. Det var nok det værste, jeg havde. Men ja, så var det, at nu kunne jeg endelig gå. Så gik jeg så med krykke. Ja, jeg havde virkelig ondt i hænderne efter det. Ja, jeg gik med krykke i ret lang tid. Så gik jeg over i, at jeg kunne gå igen. Så skulle jeg aflevere det hele. Jeg havde det fantastisk. Indtil der var gået et halvt år. Et halvt år. Så skulle jeg opereres igen. Skruerne ud. De knækkede undervejs. Så ja, jeg håber, at alle skruerne er fået ud. Jeg håber det.
De stak mig i det forkerte arm. Altså ikke i den forkerte arm, men de stak mig 2 gange her, og så på min hånd. De kunne ikke finde nogen blodår. Jeg fik det bedre. Ja, så er vi nået til dagen her. 2 dage efter, så ser min fod sådan der ud. Sådan der ser min fod ud. Nu skal jeg skal ikke starte forfra på min genoptræning, men ja, jeg skal lære at gå igen. Jeg har lært det, men jeg kan ikke bukke min fod. Der går heldigvis ikke stafylokokkeinfektion, fordi det tager ikke 3 timer, som det gjorde før. Jeg har ikke skruer i min fod mere. Jeg er så glad. Jeg har det godt igen. Jeg har det hele, og ja, nu ligger jeg i min seng. Og faktisk snakker til jer derude. Jeg håber, I vil se den her video. Men ja, det var alt. Hej hej.